Nej, vi siger. Jeg spiller selv spiller, spiller. Kommer han fanden fra? Ja, så er det. Oppe på bakken, ikke? Jo, helt oppe på toppen. Der er en frisk bakken. Bandits. Jeg har ikke syn af den først. Så... Jeg ses af den frem. Ryster for meget omsæt. Der er måske to. Der er tre. Eller i hvert fald to. Har det. De prøver at tage mig ned, tror jeg. Har du set dem? Har de set dem? Ja, det ved jeg ikke. Det er de står stille derovre. Har det. Det er ingen af dem i øjeblikket. Du trækker ned mod min position, hvis du skal. Black, sikker på, at det er set, og så handler det sgu der mod det. Og det er igen flanker, men det er ikke på vej hernede mod. Ja, igen, jeg har ikke set den hernede overhovedet. Altså, de skal være udløbt dem på den nordlige side, eller også sidde bag stille bag nogle blind spots. De står bare derovre. Står og... Jeg kan ikke se dem. De er stadig ikke nogen af det samme sted. Det kan godt være, at der er en, der kommer og flanker mig lige om natten. Ja. De kommer ikke her fra min. De kommer ikke fra den sydlige side. De kommer fra den nordlige side, de flanker dig. Ja, det er der klart. Jeg har sikker på en. Stor sten. Han fik øje på mig, jeg skudt på ham. Efter position. Jeg trækker mod vestskoven, okay? Har det. Har vi en ramsten eller? Men jeg har en under vestgården. Ja. Banditen, jeg skød på. Eller jeg sidder midt oppe i skoven, bag en stor klippe. Dig eller ham? Det gør jeg. Jeg sidder deroppe. Det er en af skamme stillinger. Hvor i forhold til træstammen? 20 meter længere inde i skoven, oppe på bakken. Jeg har udsigt over hele Vestskoven. Jeg er Vestskoven nu. Jeg er Vestskoven. Har det. Ja, så er en. Han er færdig. Jeg prøver at trække ud og tage venstre side af Vestskoven. Jeg har den sydlige side, så. Du siger Vestskoven, som er Packet Forest, eller? Ja, Packet Forest, sorry. Jeg har sat den anden. Han er i venstre side. Måske er der to. Bare sørg for, at jeg kan blive lidt fanget, hvis du kan. Ja. En nede, en tilbage. Tre mand. En nede. De har to tilbage. Er du død? Nej, eller ja. Jeg hører dem skyde, jeg kan ikke se nogen af dem.